Samme ting. Helt ærligt klæs, hvor den er slinky og sexy. Come on. Så stolt over at dele det med dem her, mine damer og herrer, på keyboard og kor, Søren Rumme. Mine damer og herrer, på guitar og kor og alt muligt andet, Emil Falk. Mine damer og herrer, på keyboard og kor, Paul Reimann. Mine damer og herrer, på percussion, Mads Brage Mikkelsen. Oh yeah, oh yeah. Mine damer og herrer, på bass, Christian Douglas Danstrøm. Mine damer og herrer, på kor har vi Sofie Sidøj. Mine damer og herrer, på kor har vi Mark Lind. Mine damer og herrer, på kor har vi Tilde Vinter. Så tag godt imod ham her også, mine damer og herrer. Han er pisse sød. På trommer, Klaas Antonsen. Mine damer og herrer, på trommer, Klaas Antonsen. Giv bandet en hånd. Jeg ved godt, jeg har sagt det virkelig, virkelig mange gange før, men jeg er på røven over jer, og hvad hedder det? Jeg synes, at I skal give jer selv en kæmpe hånd. En hånd til publikum, kom nu! Jeg beder om det igen, mine damer og herrer, en hånd for publikum! Oh yeah. Før vi går, der vil jeg gerne lige bede om at synge den her en gang mere. Og siden I nu har sunget så sindssygt godt hele aften, så er jeg blevet enig med mig selv. Jeg har ikke rigtig spurgt nogen til råd, så jeg er blevet enig med mig selv om, at I får den for jer selv. Er I frisk på det?
kor. Der må jo kor.